skal vise, hvordan vi laver en origami-fugl. Hej. Ja. Vi starter med at folde den over på midten. Så folder vi den over på midten igen. Så åbner vi her og folder den ned. Så vender vi den om og gør det samme. Altså, vi åbner den og folder den ned. Så åbner vi og folder kanterne ind til midten. På begge sider. Sådan der. Og vi gør det samme på den anden side. Sådan. Så har vi sådan en. Så tager vi den op i hånden. Og lægger den ned. Og folder ind ved den igen. På begge sider. Og vender den om og gør det samme. Så åbner vi den her ude i siden. Og flapper papiret op imellem. Og trykker sammen. Og vi gør det samme med de andre. Åbner op. Trykker op og flapper sammen. Så har vi sådan en lille en her. Så tager man de store og hiver ud, så den ligesom pumper sig lidt op. Og så tager vi en af spidserne og bøjer den som et hoved. Og så har vi en fugl.